Og i dag, der er vi for dovne til at skrive et blogindlæg, så vi laver en video om det eller det. Ja. Og den første er Twilight Ever eller Harry Potter. Helt klart, Harry Potter. Jeg siger Twilight. Why? Det er en tøs. Nej, det er fordi, at jo, Harry Potter er godt, men dengang jeg var mindre, der fik jeg sådan, der kunne jeg ikke lide det, så Twilight, det er mig. Okay. Fint nok. Så. Nat eller dag? Nat. Jeg siger også nat. Det er fordi, jeg er en ugle. Jeg er en uge. Okay. Vi filmer i et klasselokale, siger jeg bare lige. Vi siger det bare, vi filmer i et klasselokale, der er mega meget larm ude på gangen. Rundt omkring. Jeg er ked af det, fordi jeg betyder. Og lykke igen. Wow. Spil. Kat eller hund? Det er jo svært. Kat. Jeg har en kat, så jeg siger kat. Men jeg vil godt have sådan en lille mops. Nej, jeg vil gerne have en Amstrad. Jeg vil godt have en mops. Jeg vil gerne have en Amstrad. Den er der sådan helt. Mac eller Windows? Windows. Ja. Yeah. Mac er bare mærkeligt. Ja. Yeah. Facebook eller YouTube? Det er da svært. Jeg tror, jeg vil sige YouTube. Ja, der kan man finde alting på. Sommer eller vinter? Sommer. Dansk eller engelsk? Dansk. Jeg vil nok sige engelsk. Det er trist. Det gør det. Jeg synes dansk er kedeligt. Det er godt til risengrød eller risalemang? Risengrød. Risalemang, det var. Det er varmelt. Sådan der. Så har vi med. Okay, næste. Familiefest eller vennefest? Vennefest. Det er svært. Det er igen, hvilket humør man er i. Ja. Vennefest. Vennefest. Det er bare fordi, at du drikker mere til en vennefest, end det til din familiefest. Ja. Grøn eller rød saftevand? Rød. Rød. Det var vi enige om. Fantastisk. Guldstjerne til mig. Rødt hår eller blondt hår? Rødt hår. Du har en fashion med rødt hår. Jeg synes blondt. Det kommer an på, hvordan hun ser ud. Igen. Hvad nu hvis det er en dreng? Så er det rødt. Så Langt eller kort hår til drenge? Mellemlangt. Kort. Mellemlangt. Sådan noget, der går sådan lige hertil. Sådan noget. Sådan noget, de kan kaste rundt med. Det er jeg ikke fjollet med. Ej, det lyder mærkeligt. Men det er jeg. Godt så. Chili eller hvidløg? Hvidløg. chili. Hvidløg. Du stemte ned. Pis. Skal jeg tage min flaske og gå hjem, eller hvad? Eller skal jeg aflevere min flaske? Nej, du kan godt blive. Nord eller syd? Nord! Fordi vi bor i Aalborg Nord her på skole. Ja, tag mig også. Og vi bor i Nordjylland. Yep. Bones eller Jensens Bøfhus? Bones. Ja, Bones. Sidste spørgsmål er H.C. Andersen eller Brødrene Grimm? H.C. Andersen. Det siger jeg også. Hvad fanden er de? Ved du, hvad H.C. Andersen er? Nej. Vi har fatter. Har man skrevet en grimme ælling, og nej, det er ikke det, han det der. Jo. Og en lille havfru og dem der. Ja, hvad fanden er det? Kender du ikke H.C. Andersen, der skrev en grimme ælling? Jeg læser ikke. Det er trist. Hvordan kan man ikke vide, hvem H.C. Andersen er? Trist. Så meget hører jeg efter i skolen. Det er trist. Det er mystisk. Nej, det er bare for mærkeligt. Vi er nødt til... Det er for meget skændsel på en dag. Vi kommer. Det er mystisk. Dø, Jonathan, dø!